Christian, det bliver 2-2 her i Haderslev efter en ja, meget lige kamp. Er det vel sådan set opfra? Hvordan så I den ud fra begge af? Jamen, det er jeg enig med dig i. Det var en lige kamp, hvor at måske fortjente endte 2-2. Vi selvfølgelig kommer foran, og det er selvfølgelig rigtig, rigtig godt. Men så tidligere, så går der kort tid før, at de andre får scoret. Vi får ikke rigtig beskyttet føringen lang tid nok, desværre. Men et lidt rodet kamp, sådan som jeg husker det i hvert fald, og ja, svære betingelser. Det er selvfølgelig for begge hold, men det gør bare, at det bliver en anden type kamp, fordi det er rigtig svært at spille i den her sandkasse. Så skal du kunne noget andet. Du skal kunne fejle, du skal kunne vinde dueller, du skal kæmpe røven ud af bukserne selvfølgelig, for at få pointet hjem, og det lykkes for os rigtig godt i dag. Det var så meget 50-50. Første halvleg var også helt okay, og det stod lidt ved pausen. Og du sagde nede til spillerne i omklædningsrummet, at det var nogle andre ting. Det var ikke champagnebold i dag. Det var nogle andre ting. Fik du set det i anden halvleg, og hvordan er sådan indtrykket herefter? Ja, altså vi kan ikke sætte en finger på spillernes indsats. Og det er meget, meget sjældent, synes jeg, vi overhovedet kan gøre det. Og det kan vi heller ikke i dag. Alle gør alt, hvad de kan. Jeg synes, det er rigtig stærkt, og vi er rigtig tilfredse med måden, vi kommer tilbage på. Vi kommer bagud 2-1 med de her, som jeg husker det, 15-17 minutter tilbage i kampen. Og det er klart, det er selvfølgelig tungt, det er det, og det er også en mavepuster at få. Men derfra, der spiller vi med endnu mere mod og prøver på at komme tilbage i kampen, og det lykkedes os rigtig godt. Jeg synes også, vi slutter rigtig, rigtig godt af og føler, at vi har momentum, og skal der være en vinder til sidst, jamen så føler vi, at det er os, der er tættest på. Så den der balance mellem at gå efter det, men også beskytte det ene point, det er jo det hele går ud på til sidst. Og netop den her afslutning her, som vi jo så igen, blev lidt afgørende i dag, for at vi får det ene point. Og det gjorde det også med OB. Hvad er det for en tro, der er banket ind i holdet i forhold til at få pointene? Vi har en kæmpe tro på egne evner. Det har vi. Det her hold, det er virkelig, virkelig stærkt rent mentalt. Vores holdhold, den er virkelig, virkelig stærk. Så folk, det ved godt, at de krav, der er til dem fra vores og fra klubbens side, det er, at vi gør præstationen færdig uanset hvad. Og det gjorde vi også i dag. Jeg synes også, vi spiller med stort mod, som en af vores værdier. Vi tør angribe til sidst, på trods af, at den står 2-2 med 4-5-6 minutter igen. Så giver vi den fuld gas, fordi vi føler, at der lå noget mere ventet, hvis det lige tippede over til vores vej. Så rigtig, rigtig fint point for os, som vi skal være glade for, og som også kan vise sig at være rigtig godt i den senere tabel. Tak.